blanding af luksus og så et flycockpit. Ikke? Du har todelt glastag, du har et panel med en masse knapper på heroppe, og selvom det er en helt almindelig konventionel bil, så føles den bare lidt wow, anderledes, og på samme måde, den ser også anderledes ud, så den tror jeg kan blive en rimelig stor succes. Den skal koste sådan for 400.000 og kommer her til foråret.